Det danske sommervejr har allerede for længst overgået sidste års ditto, og vi danskere kan se frem til endnu mere blå himmel og høje temperaturer. Det skriver Danmarks Meteorologiske Institut, DMI, i sin seneste sæsonprognose, der gælder for perioden juli til september. Skyldes jetstrømmen, de lange prognosekørsler indikerer fortsat højere lufttryk end normalt over Nordeuropa i hele perioden. Vi får derfor en betydeligt tørrere og en noget solrigere samt varmere sommer end normalt, skriver DMI i prognosen. Det er jetstrømmen, som overordnet styrer det danske vejr. Den ser ud til at ville løbe nordligere end normalt, og i flere perioder bølge op nord for Skandinavien. Læs også, faktatjek, at klimaforandringer grunden til, at Danmark sveder, giver plads til højtryk. Det betyder, at lavtrykken fra land og havet tager en nordlig bane rundt om Danmark. Det giver plads til højtryk, som betyder blå himmel, tørt og varmt vejr over store dele af Nordeuropa, skriver DMI. Prognoserne for juli og august indikerer, at der kommer højtrykspræget og sommerligt vejr. Læs også, DMI, vi har den værste tørke i juni i 10 år. Torden danskerne kan derfor se frem til flere sammenhængende dage med solrigt og varmt vejr, der kun kortvarigt vil blive afbrudt af skyer og lidt regn. I de forventede perioder med højtryksrykke er det ret sandsynligt, at der opstår et par varmebølger, skriver DMI ligeledes. Blandt andet i slutningen af juli og et stykke ind i august, kan der opstå kortere perioder med meget varm luft, som kan give hedebølge fra syd eller sydøst. Det betyder til gengæld også tiltagende risiko for kraftige byger med torden. I gennemsnit ser både juli og august ud til at blive både tørrere og varmere end normalt, skriver DMI. / Ritzau /